Hjertehøj er formentlig en gravhøj fra ældre bronzealder, ca. 1800 til 140 Kristus, men den har aldrig været arkæologisk udgravet. På hjørnet har der tidligere stået et lysthus. Man kan endnu se en stensatsudskæring, hvor der har været en bænk. Der er i nyere tid blevet anlagt en spadsersti rundt om højen. Thank you.
Kongeskibet på et dags besøg i Sønderborg, øvelse før sommertogtet med dronning Margrethe og kongefamilien. Traditionen tog år, tager de altid til Sønderborg på en dags besøg med de nye elever. Thank you.
kongeskibet er ved at gøre klar til afrejse fra Sønderborg Havn. Efter sit etdages besøg i Sønderborg. Og efter aftrædning på post til at gå havn, Thank you.
så er kongeskibet blevet trukket ud af Sønderborg Havn af Balder, som vi ser her. Nu sejler kongeskibet videre fra Sønderborg Havn.